Vandet rundt om Sjælland for et af dansk sejlsports mest eftertragtede trofæer, det der hedder Sølvspileren for hurtigste tid Sjælland rundt, var på spil i går, i nat og i morges og i rygende blæst. Seks mand ombord på det imponerende og ekstremt hurtige trimaranskib Carbon 3 ville slå rekorden. Stubbekøbing på Falster klokken 7 om morgenen. Du skal koncentrere dig 100%. Det er en Formel 1-maskine, den der. Det er formodentlig det verdens hurtigste 40-fods havkapsejlende fartøj. Starten går, og båden kommer op og flyve med den ene ponton med det samme. Små sejl i den friske vind. Men alligevel 20 knops fart. Det er som en pænt hurtig speedbåd. Turen går vestover. Storebælt 3 timer senere. Båden sprinter afsted i den kraftige strømsø med søjler af vand efter sig 50 minutter forud for planen. Klokken er 9.44. Der er 12-14 sekundmeter fra sydvest. De skal nå ud. Pokalen er inden for rækkevidde. Man har ventet på den rigtige vind i månedsvis. En vindretning, der gør, at båden undgår for meget modvind, altså kryds. Så går det løs nord for broen. Billeder fra TV2's helikopter fra i går middag. Der er hård vind, kraftig sø. Farten ligger omkring 55 km i timen. Trimaranen er ekstremt let, meget stærk, bygget i kulfiber og særdeles stabil med sine 3 pontoner. Helsingør-hjørnet 4:15, stadig forud, ned gennem Øresund. Jeg må køre 50 her, og jeg står til en bøde, hvis jeg skal følge ham derude. 12 timer er gået tilbage i Stubbekøbing. Der er meget krydssejlads i Grønsund og kraftig modstrøm. Så dukker den op i mørket klokken 9:30. Vi har haft en sjov dag. Det er der ikke mange, der kan sige, efter de sejler Sjælland rundt. Ny tid Sjælland rundt. 14 timer, 50 minutter, 44 sekunder. Og den tidligere rekord Sjælland rundt var på 17 timer. Indehaveren af den rekord, altså den gamle, advarede i øvrigt besætningen på Carbon 3 før det her forsøg. De sidste 3 timer er de hårdeste, sagde den tidligere rekordejer. Og så svarede dem fra Carbon 3, men det er også dem, vi nu har skåret af.